Det handler om odder. Se med her. Det er populært igen at konservere sin egen grøntsager og lave syltetøj. Odder er ikke en forstad, det har sin egen lille handelsby. Og derefter blev han altid kaldt for flyvehals. Vi vil gerne gøre til en oplevelse at sælge mel og grøn. Sten Stensen blikker forpagtede præstegårdsjorden af sin far. I første omgang der blev avisen sat med gotiske bogstaver. Alle briller og solbriller er ligeglade med deadline, så nu lader mænd regler rammer er væk for mig. Når de mødes, så er det der magien den opstår. Vi vil også til at arbejde med, at kultur og fritid kan bidrage til sundhed. Der er vi oppe på en 30.000 træer. Velkommen til infodokumentaren om odder. Vi har besøgt lokale virksomheder, hørt interessante historier og udforsket kunst og kultur. Lad os sammen opdage, hvad denne skønne kommune har at byde på. Kuglen og Keglen startede som bowlingcenter for over 30 år siden og har gennem tiden været samlingspunkt for rigtig, rigtig mange forskellige typer borgere. I 2018 der begyndte vi at udvide med en masse spændende udendørsaktiviteter og udvide indendørssortimentet også. Og nu råder vi over 26 spændende og sjove aktiviteter for alle aldre. Det er stedet, hvor I er sammen om lige netop jeres samvær. Og det er lige meget, om det er til børnefødselsdag, bedstemors 70-års fødselsdag, en polterabend eller noget helt fjerde. Vi skaber nemlig rammerne om lige netop jeres samvær. I vores amerikanske diner, der serverer vi en masse lækre burgere og amerikansk inspirerede snacks. I vores restaurant, der er vi især kendt for vores berømte spare ribs og den gode sovs. Vi er vært for rigtig mange festlige events hvert år. Blandt andet vores bagagerumsmarkeder er blevet et kæmpestort hit. Mindst én weekend hver måned fra marts til september, der kan du gå på opdagelse i de mange sjove og spændende stande og finde lopper til alle sider. Vores fornøjelige livemusik-events er også noget af det, vi er allermest stolte af. 6 gange om året der har vi besøg fra blandt andet USA og Danmark, Kanada og Australien. Jeg er født og opvokset her i Odder, og Odder er en fantastisk by og kommune, fordi vi blandt andet har Danmarks længste kystlinje, målt på kommunestørrelse. Vi trækker over 12.000 turister ind til os, og det spreder sig som ringe i vand i resten af byen. Odder bliver ofte omtalt som Danmarks største landsby, og det tror jeg, det er fordi, at på trods af byens størrelse, så kommer vi stadig alle sammen hinanden ved. Odder Kommune ligger mellem Aarhus og Skanderborg og Horsens kommuner. Vi har 23.700 indbyggere i Odder Kommune her i 2023. Lidt mere end halvdelen bor inde omkring Odder by, og den resterende befolkning bor ude i oplandet til Odder by. Vi har jo nogle rigtig skønne landsbyer i vores opland, hvor man jo kan bo landligt, men stadigvæk være tæt både på vores egen lille by og også være tæt på de store byer, der ligger omkring os. Det er der mange mennesker, der sætter pris på, at det er en mulighed i vores kommune. De senere år her, der har vi faktisk haft ganske stor tilflytning til Odder Kommune. Rigtig mange af vores tilflyttere, de kommer fra Aarhusområdet, altså fra de omkringliggende kommuner. Og de fleste, der kommer hertil, de bliver rigtig glade for at bo her ret hurtigt. Der er stærke netværk i Odder Kommune, og der er stærke foreningsaktiviteter. Og hvis først man får bevæget sig ind der, så bliver man også meget hurtigt en del af fællesskabet, fordi der er ikke nogen af netværkene her, der er lukkede. Hov, Havnefest 2023 for åben.
en forstad, og det har sin egen lille handelsby. Selve vores bymidte, der har vi store udviklingsplaner og en fast strategi for, hvordan vi udbygger vores midtby, også med faciliteter og grønne områder og sådan noget, som er til gavn for både de folk, der bor i Odder by, men også for hele oplandet. Vi har en letbane, som går mellem Aarhus og Odder, og den er rigtig populær i vores ende. Der bliver den faktisk fyldt op hver morgen. Det er også et stort aktiv for Odder Kommune og gør jo faktisk, at man i en del af kommunen kan bo her, uden at skulle etablere sig med to biler. At der er noget velfungerende offentlig kollektiv transport den vej. Med den tilflytning, der har været i de forgangne år, der planlægger vi jo selvfølgelig også for, at der er boliger til alle. Og noget af det, som vi lige nu har gang i, det er en helt ny bydel øst om byen. Her går vi meget op i, at vi får bygget bæredygtigt og klimavenligt, så ideen og tanken det er, at vi skal bo lidt mindre, og vi skal alle sammen have nem adgang til træer, og det vand, der naturligt løber, og deles lidt mere om de grønne områder omkring. Min mand og jeg, vi er uddannet landmænd, og vi har arbejdet på den her gård siden 1994, hvor vi overtog den efter mine forældre. Og vi er mega glade for at være landmænd, men vi synes, at der godt kunne komme en anden dimension i. Det der med, at man er landmand, der producerer man jo, hvad skal man sige, til en virksomhed, som forarbejder dine råvarer, og så starter du forfra igen. Vi synes, det kunne være sjovt at tage hånd og varme om den måde, som man forarbejder råvarerne på, og bestemme, hvad der skal ske med de råvarer, vi jo som i princippet bruger hele vores liv på at producere nogle råvarer, som forbrugeren skal spise. Så vi er jo en virksomhed, der laver mad. Og vi vil rigtig gerne tage selve forarbejdningen hjem på gården og fortælle, hvad der kan komme ud af at producere på den måde, som vi gerne vil, så skånsomt som muligt, og med en historie bag hver produkt, og folk kan se, hvor kommer tingene fra. Og hvad så? Købt nogle kreaturer. Ja, og det er de der? Nej, fordi det kunne han ikke blive med ham om. Han har en 10-11 krydsningskviger. Ja. Jeg kunne godt gå sammen. Jeg har hverken klappegeder eller hoppeborge eller pedaltraktor herude. Vi har et levende landbrug, hvor man kan se en høne, der går på marken, eller man kan se et dyr, der går enten i stallen eller ud på marken om sommeren. Og man kan se en bondemand, der kommer kørende med en traktor med en vogn på måske, eller en plov. Det er ofte rigtig meget underholdende nok for dem, der besøger os. Nu er jeg jo en halvgammel dame efterhånden, og da jeg var barn, så kom man enten fra landet selv, eller man havde en onkel, eller en tante, eller en morfar, der havde en gård. Men sådan er det ikke for unge mennesker i dag. Der er rigtig få mennesker, der har en tilknytning til landet i dag. Og der tror jeg, vi fylder en rigtig god plads ud i forhold til, at man kan komme ud og opleve et levende landbrug. Hvad sker der herude, og hvad er det for nogle mennesker, og hvordan bliver vores råvarer produceret, og hvad kan man få ud af det? Så vi oplever jo rigtig mange børnefamilier, som kommer herud og kigger og får dyr og får altså op til flere timer til at gå. Og sådan er det jo ofte, når man selv går i det hver eneste dag og tænker, hvad laver de egentlig herude så lang tid? Fordi for os er det jo ikke særlig eksotisk, men bare vores hverdag. Men sådan en helt almindelig hverdagsting kan jo være virkelig spændende for andre mennesker. Det synes jeg jo også selv, når jeg besøger nogle virksomheder og ser, jamen, hvordan gør de det, eller hvordan laver de det, og så man ovenikøbet kan få lov til at spørge dem, som laver tingene. Det synes vi er meget givende for os selv også. Så der står min morfar, som købte gården i 32, og så er det jo hele arbejdsstyrken med hestene og alt det dengang. Og der står min mor, og min mor og far overtog gården i 67. Min mand og jeg overtog gården i 94. Og så jeg har jo stort set boet her hele mit liv, sådan rigtig bonderøvsagtigt, ikke? Men jeg har selvfølgelig været ude og snuse lidt, da jeg tog uddannelsen som landmand. Så det er egentlig kvinderne, der har overtaget efter næste generation, min mor og jeg, og nu min datter, Else Mette. Hende og hendes mand har overtaget halvdelen af vores virksomhed sidste år, men jo helst ikke ved den generation, der lukker og slukker.
Jeg overtager gården efter min mor og far. Jeg er fjerde generation. Jeg er den tredje kvinde på Bjerre Hårgård til at overtage. Og det er et privilegie, men der er også kæmpe forpligtelse og nogle store sko, der skal fyldes ud. Men jeg har en dejlig mand, og jeg er sikker på, at vi to kan gøre det sammen. Så når man har noget som det her, så har vi jo lyst til at udvide hele tiden og lave en masse nyt. Og det nyeste påfund, vi har, det er det gamle værksted hernede, sin gamle traktorgarage, vi har renoveret. Hvor at man som kunsthåndværker kan få lov til at leje en bod på månedsbasis og få lov til at udstille sine ting. Og det er noget nyt, vi har fundet på, og det er fedt, at vi har muligheden for at kunne lave sådan nogle ting her også. Jeg er vokset op med at lave alting selv, så det er jo ikke fremmed for mig at, ligesom at fremstille ting, som kan holde sig. Det er det, man gjorde på landet og så mange steder, og det blev populært igen at konservere sine egne grøntsager og lave syltetøj. Så det var det, vi startede med over i gårdbutikken, hvor der så kom masser af andre ting til sidenhen. I 2014, der åbnede vi vores slagterforretning med kølerum og fryserum, pølsemageri, lynhakker og en hel masse ord, jeg aldrig havde hørt før, som jo også var spændende for mig at få lov til at lære den verden at kende. Vi har jo dyr her på ejendommen, som vokser op, som vi nu synes, de skal, som bliver slagtet, ikke her, men i et slagterhus, der hedder Ejt Slagterhus. De bliver kørt til Ejt, bliver slagtet og kommer tilbage, og hvor vores slagtere forarbejder videre derfra. Så vi håndskærer alt vores kød, vi laver alle vores pølser selv, vores spejepølser, vores charcuterie. Jeg tænkte, at det var nok godt at lave sådan et sted, hvor man sådan kunne få noget lidt lækkert snackmad to go. Så derover har vi is, og vi har gårdhottere, som vi kalder det. Vi har nogle søde piger, som kommer og hjælper os, og det gælder jo selvfølgelig over hele gården. Vi er jo ikke alene om det, min mænd og jeg, vores datter og svigersøn, men vi har en frygtelig masse søde mennesker, som kommer og hjælper os og løfter den opgave, det er at drive for Møllers. Restauranten er bortforpagtet, og det er den, fordi at man skal have særlige skills for at drive en restaurant, og det har jeg bestemt ikke. Den er forpagtet ud til Kasper og Michelle, som gør et rigtig stort stykke arbejde i også at fortælle den historie, som knytter sig til vores sted, bruger vores råvarer. Så det er et rigtig fint udstillingsvindue, kan man sige, for resten af virksomheden, hvor man kan gå ned og nyde en frokost med de specialiteter, som der nu er her på gården. Da vi startede fra Møllers Mølleri i 2007, så var der måske mange, der tænkte, kan det nu gå? Og deriblandt min gamle far, som på det andet tidspunkt var omkring de 80, og som tænkte, at hun dog gider. Men det gider jeg godt, fordi jeg har virkelig sådan en stor lyst til at fortælle om dansk landbrug og historien bag, hvorfor vi er, hvor vi er i dag, og hvordan udviklingen har været. Og synes, det er vedkommende, fordi det er jo sådan set det, vi alle sammen lever af. Når det kommer til kultur og fritid, så synes jeg, det er utrolig vigtigt, fordi det er det, der skaber sammenhængskraft her i livet. Det er der, vi mødes på tværs af holdninger og sociale skel, og børn fra forskellige skoler og familier mødes. Så derfor er kulturen og fritiden med til at underbygge demokratiet og med til, at vi har kendskab til hinanden. Derfor er det så vigtigt, at vi passer på det. Rød Kommune er jo ikke stor, så derfor er vores kulturområde måske heller ikke det største i landet. Men vi har rigtig mange frivillige, og vi har rigtig mange private aktører, der gør, at det er rigtig spændende at bo i Rød Kommune. Vi har selvfølgelig også de kommunale institutioner.
Vi har musikskolen, der mere og mere går over til gruppeundervisning og jo har nogle fantastiske band. Musikskolen arbejder også i en kreativ skole. De arbejder blandt andet med, at nogle klasser i folkeskolen spiller på et instrument i et helt år. Det giver børnene nye måder at lære på. Så har vi biblioteket, som jo er et af landets bedste i forhold til udlån. Og museet, som også er en del af Moesgaard Museum. Kultur og fritid, det vægter vi selvfølgelig i forhold til børn og unge, at de får lov at prøve at både se kultur og fritid, men jo også at opleve at være en del af det. Vi vil også til at arbejde med, at kultur og fritid kan bidrage til sundhed, for det gør det rigtig meget, og det kan man bruge endnu mere ressourcer på. Hvis jeg skal fremhæve noget, som man ikke har andre steder, så er det vores kulturforening. Den har en bestyrelse, som består dels af de kommunale kulturledere, og dels af medlemmer, der er valgt, som enten er kunstnerisk udøvende eller er frivillige. Og to gange om året kan alle søge penge fra kulturpuljen. Noget af det, kultur og frihed også gør, de får os væk fra mobilerne og andre digitale medier. Det er i dag utrolig svært for os alle sammen. Vi er op imod multinationale selskaber, der lokker os til at hænge der hele tiden. Især for børn og unge, tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt med de her analoge pauser, hvor de oplever fællesskabet, og de kan udvikle sig som mennesker i samvær med andre. Det tror jeg, vi skal gøre rigtig meget for at bevare, at vi har andre tilbud end de digitale. Jamen, jeg tror, at min tanke på generelt at drive en forretning, det er jo det med, at man kan sige, hvis der er noget, der bliver sådan den nye standard, for eksempel service, det er jo ikke, at man har en god service, eller man er faglig i en optikforretning. Jeg er jo ikke noget særligt enig. Det er jo bare sådan, det er i branchen. At finde en pæn brille kan man jo også alle steder. Så det skal sådan lidt, være lidt mere end det. Så for os herinde er det i hvert fald, at vi har jo selv håndvalgt alt, hvad der ligger på hylderne, og går egentlig meget op i både selvfølgelig produktet og historien bag, og at der er noget for enhver smag herinde. Den rejsen, man bliver taget igennem, og de produkter, der egentlig er på hylderne, at det er sådan en, man bare kan læne sig tilbage og trække vejret, og så har vi egentlig styr på alle sammen. Og i forhold til hele stelvalget, så er alle regler rammer væk for mig. I forhold til, at man, hvad for en hovedfasong man har, og du har runde briller eller ikke runde briller. De gælder ikke herinde. Alle briller og solbriller er ligeglade med deadlines og nuller mænd, så derfor så skal det jo bare være fede briller, man får på, og der skal være en grund til, at man har valgt den givne brille. Det kan være, hvis man tit går med lidt feminine smykker, så skal brillen jo også være lidt feminin. Det kan være, at man har noget, man gerne vil have fokus på, fjerne fokus fra, så kan brillen også hjælpe med den del i stedet for. Jamen, en kunderejse for mig, det er jo allerede fra, man ser en annonce derhjemme, og til, at man kan komme ind i forretningen, og man egentlig kan mærke, at det er det rigtige hele vejen rundt. Den giver nogle helt fantastiske målinger. Vi sørger selvfølgelig for at have det nyeste synsudstyr, og for at vi kan lave nogle perfekte briller til folk, så skal de jo så naturligvis tjekkes efter, er der grå stær, hvad med trykket i øjnene i forhold til grøn stær og så videre. Det er så rigtig godt. Og det er måske lidt old school, at vi også slipper glasene selv. Men det giver bare det sidste finish, så det gør tit, at vi lige kan lave de sidste små touch på de her briller, før vi kommer ud til den nye ejermand. Vi er jo simpelthen et fedt etableret hold herinde efterhånden. Vi har jo været her mange år. Jeg er jo 31, godt nok 14 års erfaring. Det der med, at der er højt til loftet, og man har plads til at vækst og vokst, både som virksomhed og som person, det er i hvert fald noget, vi sætter stor værdi i herinde. Det er sådan en by som Odder. Hvis man sådan hører alle de der detailforretningsforskere eller eksperter, eller hvad fint man kalder dem, så er det jo en død by om nogle år. Det er jeg helt sikker på, at det ikke er. Jeg vil gerne have forretning 30 år frem, så der skal jo rigtig gerne være en bymidte om 30 år også. Så jeg er formand for Handelsstandsforening og bruger en hel masse ressourcer på at prøve at få byen til at være levende og snakke med kommune og os som bestyrelse, vi sørger for, at der sker en masse. Jeg er født og opvokset her i byen, og derfor så kan man jo ikke forestille sig, jeg kan i hvert fald ikke forestille mig at være barn nede i Hov uden at have et ishus. Så det blev lige pludselig mit også. Værsgo. Og derudover så har jeg jo et lokale oppe på Torv, som jeg bare tænkt, hvis der skal være en café, så skal det være der. Og så stod jeg med et hold nede fra Lisehus, nede på Havn i Hov, som efter sæsonen lige pludselig ikke havde noget sted at være, så den tog jeg ved caféen, og så der kom noget udservering.
Nørre Kunstforening er en af Jyllands største kunstforeninger, og vi har medlemmer i 4 østjyske kommuner, og vi har vores egen samling på omkring 120 kunstværker. Desuden administrerer vi nu Odder Kommunes kunstsamling på 615 kunstværker. Det er en aktiv forening, oprettet i 1971. Bestyrelsen, der har været siden da, har en stor del af ansvaret for, at vi har fået så mange fine skulpturer her i byen. Vi har omkring 30 skulpturer, og det har Kunstforeningen i høj grad været medvirkende til. Og nu skal vi se 4 udvalgte kunstværker i Odderby. De har alle sammen QR-mærker, så man kan scanne med sin telefon og få hele historien om alle 30 skulpturer i år. Ulla Hermansen i Dyngby har lavet dette livstræ, som hun kalder det. Og Ulla Hermansen er en af landets fineste keramikere. Da hun fik opgaven, der fortæller hun selv, at det var nærmest som at få et stød, fordi hun har lige været i Indien, og har hun set de her Bodhi-træer. Det var sådan et træ, som Buddha han sad under i 7 år og mediterede. Så hun besluttede sig for, at det skulle være et Bodhi-træ. Der er ikke nogen blade på det, men der er spirer. Og vi kan se rodnettet, der er der også nogle grønne spirer. Når jeg har skulpturvandringer i byen, så spørger jeg altid folk, hvor mange fugle der er. Så siger de 12, og de overser en lille bitte fugl, der sidder herinde i træet. Men der er altså 13 fugle, og midt i træet, der ser vi en flot ugle. Kvickly er ligget her på adressen siden 1972. Vi har 50 års jubilæum her i 2022. Før det var det faktisk Brugsen og i Holstensgade. Startede i 1902. Det er en rigtig, rigtig spændende arbejdsplads med 230 medarbejdere. Masser af unge mennesker, masser af voksne. Rigtig mange har været her mange år. Koteletter. Koteletter, ja. Så lidt der gode bøffer til mor og far. Ja. Jeg selv startede som elev her i 1980 under Jens Skovhus, som var min forgænger. Og der har faktisk kun været 2 direktører i de 50 år, som Kvickly har eksisteret her. Jens Skovhus havde de første 27, og jeg har så startet her i 99. Så det giver stabilitet, både selvfølgelig i ledelsen og også blandt medarbejderne, at det er en holdning, som alle kender, hvordan det skal se ud. Jeg synes, Kvickly Odder er et rigtig spændende sted. Der er noget for alle. Her på balkonen for eksempel, der er udstillinger, der har været de sidste 25 år. Nedenunder er der mad, man får ned i caféen. Selv i caféens lukketid eller morgenen, der er bare købende mad ved bageren eller fastfooden og sætte sig derind. I hele taget er det bare et hyggested, folk kan mødes. Her i Kvickly, der er vi 230 loyale, engagerede medarbejdere i alle aldre. Vi er rigtig mange unge mennesker, vi er rigtig mange voksne. Vi har 4.000 kvadratmeter legeplads, plejer jeg at sige. Så medarbejderne skal bare give den gas, sådan at kunderne synes, at det er sjovt at komme. Så hvis det lykkes, jamen, så er det sjovt at være medarbejder og sjovt at være kunde. Kvickly Odder, det er en del af Coop. Vi har en samarbejdsaftale med dem. Men vi er faktisk lokalt ejet af 8.500 borgere her i byen eller i kommunen, som har et medlemskort, og dermed de rette ejere af det. Vi har vores eget CVR-nummer, og dermed bliver alle pengene her i byen. Vi betaler skat i byen, vi støtter byens foreninger med over 1 million om året. Så man kan roligt handle herinde, pengene bliver i lokalområdet, og vi bruger også så vidt muligt lokale håndværkere til alt det, vi laver. Her prøver vi at gøre det til en oplevelse at gå ud og handle. Alle butikker sælger mel og gryn, men vi vil gerne gøre det til en oplevelse at sælge mel og gryn, og især for børnene. Så derfor har vi en togbane, vi har et saltvandsakvarie, vi har en abe, der kan køre rundt, vi har en hønsegård. Børnene kan få en handlebolle, når de er herinde. Så hvis vi kan få børnene til at synes, det er sjovt at komme, så tror jeg også, at forældrene hygger sig. Og dermed der er ro på, når de skal ind og handle. Hej, Løjsa. Der er gang i fastelavnsbolleren, kan jeg se. En lille sjov ting her i butikken, det er vores bagafdeling, som vi faktisk er rigtig stolte af. Hver eneste årstid har nogle specielle produkter. Om det er videre til bededag, eller det er fastelavnsboller. Faktisk har vi solgt 60.000 fastelavnsboller på 1,5 måned først på året.
Og her er så verdens eneste delikatessedisk, der ser ud som den her. Den er specielt bygget hertil, rundt om søjlerne. Og vi synes, varen præsenterer sig fantastisk godt i den. Delikatessen er der også rigtig mange spændende ting. En af de meget populære ting, det er det her fra Kildegården. Og frisk hakket fars sælges kun den samme dag. Vi sælger faktisk 15 tons af det om året, så det er vildt populært. Hos frugt- og grøntafdelingen, der har vi et kæmpe udvalg af økologi og også selvfølgelig konventionelle varer. Vi har rigtig mange lokale producenter. Peters Grønt kender de fleste, og Karens Minde ude fra Randlev med æbler og pærer osv. Til områdets tørstige sjæle, der har vi jeg tænker 500 forskellige specialøl og derudover omkring 100 alkoholfrie øl. Og vi er også kendt for vores vinafdeling, som trækker folk langvejs fra til vores, især det økologiske vin, som vi i hvert fald har 100 varianter af, men og måske 1000 varianter af alle mulige andre vin. Du har den her, ikke også? Ja. Ja. Så tager vi den her ned i. Derudover så har vi jo megavin.dk, som vi driver fra et lager her i nærheden, og som sælger varer til hele landet hver eneste dag. Odder Kommune, området her i det hele taget, har vildt meget at byde på. Der er lækre vandreture i skoven, der er stranden herude, som er en af de bedste badestrande i Danmark. Vi har kulturen, det vi ikke selv har. Der er 20 km til Aarhus, der er 20 km til Skanderborg, der er 20 km til Horsens. Så bo i Odder, det er fedt. Karens Minde, frugtplantage, 10 hektar. Med blandet produktion af æbler og pærer, blommer, sødkirsebær, blåbær, brombær, hindbær, stikkelsbær. Der laves også lidt solbær og rips, så det er en alsidig plantage, som er rigtig godt for selvplukket publikum, at de kan få lidt forskelligt. Karens Minde frugtplantage blev købt af min bedstefar i 1932, hvor det var en lille landbrugsejendom med lidt æbletræer, og så var det ellers køer og grise, og så blev det lidt grøntsager, og så senere blev det jo flere æbletræer, fordi det var ret spændende med det jo. Jeg er født og opvokset her på Karens Minde, og i 92 overtog jeg det efter mine forældre. Og i dag der er vi så plantet det hele til med træer, og der er vi oppe på en 30.000 træer, fordelt over 15 forskellige æblesorter og 7 forskellige pæresorter, 15 forskellige sødkirsebærsorter. Da min farfar begyndte at solgte han frugt og grønt til Gaza, efterhånden så kom der ikke rigtig nogen penge hjem fra Gaza. Vi går over til at sælge fra gården med så selvpluk og så salg i butikken. Vi sælger til et par supermarkeder, blandt andet Kvickly i Odder. Her har vi vores sødkirsebær, som er en stor artikel, så, og det er jeg så ikke alene om at have sat gang i de tunneler her med sødkirsebær, så det har Line hjulpet mig. Det er hendes speciale, så det har været en stor hjælp. Er en afdeling under By & Land Danmark. Og vi vil være med til at sætte dagsordenen for arkitekturpolitikken og kulturmiljøerne her i kommunen. Og derfor arbejder vi med nogle mærkesager. Vi arbejder for vedtagelse af en arkitekturpolitik i Odder Kommune,
som tager vare på tydelig og tidlig borgerinddragelse. Den anden af vores mærkesager er, at de kulturmiljøer, der allerede er udpeget i kommuneplanen, de skal sikres med lokalplaner, der tager vare på de værdier, der er, og som sætter rammer for en udvikling, der understøtter det samlede kulturmiljø. Lige nu står vi i Slippen, som er et af de få kulturmiljøer i kommunen, som rent faktisk er sikret med en lokalplan med bevarende bestemmelser. På den ene side af gaden har vi husene, som i midten af 1800-tallet var beboet af håndværkere og arbejdere og daglejere. Og på den modsatte side af gaden har vi et helt andet udtryk. Her ligger flere store villaer med haver på jord, der oprindeligt var ejet af Ratlaus Dahlgods. Ole Grøn har lavet den her smukke skulptur, og den fortæller 100 historier fra Odder Kommune. Her er eksempelvis et historie om H.C. Andersen, som gæstede godset Gerstrup Lund for 150 år siden. Og her er et papirklip, han har lavet. Han sad til teselskab op i lysthuset på Gerstrup Lund. Det ligger op i trætoppene. Ved siden af har vi Flyvehans i Gylling. Han konstruerede sin egen flyvemaskine og fløj ind over Gylling Kirke, og det gik ikke så godt, så han havnede i en tjørnehæk, og derefter blev han altid kaldt for Flyvehans. Ole Grøn er blevet kaldt for kunstens Grundtvig. Det er jo ikke så mærkeligt, fordi han lægger jo ånd ind i kunsten ved at fortælle alle disse her fantastiske historier. Han har lavet tilsvarende skulpturer, bare i mindre format, til alle oplandsbyerne, og på Tunø, der står der også en lille skulptur. Ole Grøn har lavet den pragtfulde bog her, To på tur. Og i bogen, der kan man læse om de 100 historier, som kunstværket illustrerer. Og hvis man vil høre ham selv fortælle, så gør man bare sådan her. Lensmanden på Åkær var flittig til at anklage kvinder for at være hekse, og sendte mindst 20 af dem igennem hekseprocesser. Velkommen til Odder Museum. Vi står her midt i et af byens bedst bevarede kulturmiljøer ved den gamle Odder Vand- og Dampmølle. Her bag mig der ligger Møllerfamiliens stuehus fra 1844. Man kan se på husets dimensioner og på de tre skorstene, at det er bygget på et tidspunkt, hvor det gik rigtig godt for Møllerfamilien på det her sted. Herovre på den anden side der ligger Odder Vand- og Dampmølle. I dag er det en sjælden mølle, fordi den befinder sig et sted mellem de traditionelle vandmøller og så de store mølleindustrifabrikker, som kom senere. Porcelænsvalsen her bag mig er faktisk den ældste og sidste af sin art, vi kender til i Danmark. Sådan et kulturmiljø omkring møllen, det består jo både af bygninger, men også af anlæg. Og det, der er rigtig vigtigt ved et møllekulturmiljø, det er jo, at der skal være en mølledam. Dammen her, det er i virkeligheden Odder Å, som er opstemmet, så man kunne samle vand op og bruge det, når man skulle køre med møllen. Og her bag mig kan man se på højre side, det sted, hvor man tager vand ind i møllen til turbinen, som der var på det her tidspunkt. Og over til venstre, der kan man se stemmeværket, hvor man lukkede vand ud af møllesøen, når der var for meget, og man havde brug for at komme af med det. Møllen her lukker i 1955, ligesom et hav af andre danske møller lukker i den periode. Og det gør de af to grunde. Dels så bliver de udkonkurreret af de store møllefabrikker, der typisk lå på havnene i de store byer. Og dels fordi bønderne får deres egne små møller. Og sådan et mølleri, et gårdmølleri, kan vi faktisk se i aktion bag mig. Værsgo. Så længe har Odder Avis leveret nyheder til borgerne her i byen.
I første omgang der blev avisen sat med gotiske bogstaver. I dag der bliver størstedelen af vores nyheder læst på mobiltelefonen. Hele tiden der har omdrejningspunktet for redaktionen, som jeg har æren af at stå i spidsen for, det har været at udvælge de bedste og mest relevante historier for jer læsere. Vi laver hele tiden historier, der kan opdatere jer på livet her i byen. Vi laver historier om spændende boliger, spændende mennesker, der kan inspirere jer. Vi laver historier, der kan hjælpe jer til at forstå sagernes sammenhæng og forstå, hvorfor politikerne måske beslutter, som de gør, eller hvorfor du nu skal til at have en ekstra skraldespand i indkørslen. Vi laver historier, der kan give dig en fordel og vide, hvor der måske senest er givet en sur smiley. Vi laver historier, som underholder en gang imellem, så du kan trække lidt på smilebåndet, få et frikvarter og fortælle historien videre til kollegaen i morgen. Mit job her på Røde Avis består jo i at hjælpe små og mellemstore virksomheder med deres markedsføringsudfordringer. Det kan både være med annoncering i Røde Avis, det kan også være med annoncering på mange andre platforme. Som en del af Jysfynske Medier, som jo er landets anden største mediekoncern, kan vi jo hjælpe kunderne på tværs af rigtig mange forskellige platforme. Blandt andet sidder jeg lige pt. Og arbejder på at lave en ny hjemmeside til en af de større spillere her i byen. Den her virksomhed vandt på baggrund af... Deltager jo alt det netværksarbejde, jeg kan lokalt, sidder i bestyrelsen i Handelsstadsforeningen og præger, at vi har en spændende handelsby. Jeg er fandme til for det lokale og for demokrati og samfundskraft. Vi er her ikke, fordi vi skal levere et stort overskud. Vi er her, fordi at vi skal skabe nyheder og skabe lokalstof i vores lokale aviser. JFM er en del af avis, fordi det giver mening for os at støtte det lokale og være lokalt ude, der hvor historierne de er. Vi støtter også lokalt via sponsorater. Så håndterer vi byens bedste arrangementer, blandt andet i år også, hvor vi nu for 3 år i træk skal til at holde byens bedste. Jeg synes jo, en del af vores job som lokal mediehus er at støtte op om alle de gode initiativer, som der er rundt omkring. Thomas Andersen har lavet 2 skulpturer, som han tilsammen kalder mellemrejse. Den sten, vi står her ved, det er en sten, han kalder glemmestenen. Det er de her ting, vi risikerer at glemme, når vi skal ud og rejse. Herovre står vi så ved huskestenen. Det er det, der er meget vigtigt at huske. Og så er der det helt specielle, den her armbåndsur her. Fordi da Thomas Andersen fik ordren, så sagde han, nu har jeg råd til at købe et nyt ur. Og så har han patineret det ur her, og har købt et nyt ur. Han har eget støberi over ved Messing ved Skanderborg. Det er et stort projekt, når man skal lave sådan en skulptur, fordi han får en sten, der er dobbelt så stor som den her. I Sverige blev bragt med blokvogn til Danmark, til Ribe, hvor der er et firma, som kan skære den over på midten. Så siger folk, om overfladen de er forskellige. Nej, det er den samme overfladebehandling, de har fået, men de ligger lidt forskudt i forhold til hinanden, sådan at lyset falder forskelligt på den her sten. Den ser mørkere ud end den her sten. Og så har han sørget for, at de ligger ikke lige i forhold til hinanden, og det var meget vigtigt for ham. Åkær Gods blev for nylig antaget 100 år ældre end hidtil dokumenteret. Det betyder, at den oprindelige træborg måske er bygget helt tilbage i 1200-tallet. Området ved Horsens Fjord er i dag anerkendt som et bevaringsværdigt kulturmiljø, hvor landbrugsdrift, landsbykultur og idylliske fritidshuse i Sondrup Strand harmonerer smukt. Uldrup og Sondrup Bakker byder på afmærket skovstier, der inviterer til naturskønne oplevelser.
Pakhuset i Odder er et lille kultursted, et lille forsamlingshus, centralt beliggende i Odder. Det drives af Pakhusforeningen, og vi afholder mange forskelligartede arrangementer i huset. Egne koncerter. Udstillinger, banko, malergrupper, korsang og meget mere. Der er også en vældig udlejningsaktivitet. Det gælder foreninger, og i begrænset omfang udlejer vi også til private, til fester, konfirmationer osv. Derudover har vi fået en togvogn. Oddergrisen, som vi fik for ærerne, og den har vi fået renoveret. Velkommen ombord her på Odderbanen. Den kan man komme ind og sidde i og køre en tur. Faktisk føles meget realistisk. Køre en tur fra Odder til Aarhus H på 38 minutter tager det. Blandt andet vil man kunne føle, når man sidder i sædet, at toget det faktisk bevæger sig. I Pakhuset der har vi også en lille café. Der har man mulighed for at komme ind og få en kop kaffe, en stykke kage. Og i caféens åbningstid, der har man så også adgang til togvognen. Opført efter en mordbrand i 1749. Oprindeligt var præstegården opført med fire længer, hvoraf de tre var avlsbygninger, og dermed afspejler bygningerne en tid, hvor præsten også var landmand. Sten Sensen Blicher forpagtede præstegårdsjorden af sin far. Sammen med smedje og landsbyskole udgør kirke og præstegård i Overanlev et interessant og karakteristisk kulturmiljø. Vi er så nu på Gylling Mejeri, et mejeri fra 1889, som vi har døbt til Nilles Mejeri. En kulturplatform kalder vi det, flerbrugerhus, hvor at der er flere, der medvirker til den daglige drift, til at bevare den historie, der er omkring mejeriet, og gerne give det et islet af kreativitet. Og den kreative kerne vil bestå af en række håndværksfag eller kreative eller passionerede håndværkere, som har hver sit fag. Vi har en keramiker, vi har en tekstildesigner, vi har en lydtekniker, og vi har nogen, der arbejder med træ og med indretning. Ja, vi synes jo, at bygningen er autentisk ud fra, at, hvad det har været bestået af, og gerne vil lave foredrag og pop-ups og caféer og sådan noget. Så det er det, der vil foregå i tiden, der kommer her på Nilles Mejeri. Jeg kalder mig livskunstner, men egentlig så det hele mit kreative udtryk, det startede med, det var en drøm. Jeg var ung og i et indviklet kærlighedsforhold, så drømte jeg, at jeg skulle male den her følelse af egentlig at sidde lidt i et følelsesfængsel. Så malte jeg mit allerførste billede, måske sådan i 30-årsalderen. Og det billede, det lukkede op for en enorm interesse for former og farver. Jeg kunne lige pludselig træffe en beslutning, når jeg fik den der følelse ud på et lærred, og så kom svaret tilbage til mig. Og jeg maler stadig.
Men jeg laver alt muligt andet. Jeg udtrykker mig med ord. Da jeg var ung, så havde jeg nogle gange svært ved at udtrykke mig med ord. Og der vil jeg sige, der kom maleriet virkelig i spil. Fordi jeg kunne sige noget med former og farver, som jeg ikke kunne finde ud af at formulere med ord. Og det er tit det der følelsesprog, vi mennesker, vi kan kløjes lidt i. Og når jeg siger det med kærlighed, så er det faktisk sådan noget, der går igen i både i mine billeder og i de ord, jeg udtrykker mig med i digte og historiefortællinger. De kan godt være lidt naivistiske og lidt barnlige fra en periode i mit liv. I de seneste malerier, der udtrykker jeg nok lidt mere energi. Det kan være former og farver, der giver en beroligende effekt. Fordi jeg også kan lide alt omkring, hvordan kan vi hele os selv som mennesker. Jeg fik en borrelieinfektion, hvor min højre skulder den var ret invalideret, og så kunne jeg ikke male på akryl med pensel på samme måde. Derfor begyndte jeg at male på silketørklæder. Det har jeg gjort tidligere. Og der er rigtig meget flow i at male med silkefarver. De flyder meget mere, og det er lukket op for min arm. Mine tørklæder, de er unika, der er ikke to, der er ens her, fordi det er lige som inspirationen og farverne, de kalder. Det er ligesom alt andet masser af farver. Det maleri her på væggen, det er hans Scherfigs, det sidste maleri, han fik lavet. Og det stod på hans staffeli, da han døde, og det vil sige, at det faktisk ikke er gjort færdigt. Det hedder Orfeus spillet for dyrene, og det er jo en nærmest paradisisk verden, han illustrerer her. Han har det her paradoks, han var ærkekommunist, og så har han også det der med tilbage til naturen. De to ting prøver han at få ind i sin maleri. Det blev købt i 1988 på en auktion i Horsens af en kreds af borgere i Odder, og det var både unge mennesker, børn og virksomheder, der samlede 90.000 kroner ind, og i dag er det vurderet til 300.000 kroner. Og så siger auktionsfirmaet, havde der været elefanter på, så har det været vurderet endnu højere. Odder Kunst ejer maleriet, og vi har valgt at lade det hænge på Rådhuset, og her hænger det rigtig godt.